Hvad for nogle racer gæder er det her overhovedet? Det ved jeg ikke. Nå, prøv lige at se der. Nå. Den børster. Jeg tror, det er fordi, at de klør eller sådan noget. De gør det jo også i stedet. Den er bare helt tryg lige nu. Hvad skal vi kalde de sorte? Der er Frubadudi og Badudi. Det er de der to lyse. Hvad med de tre mørke? Nå, den klør sig bare. Den klør sig under. Nå, den klør os i hornene. Så kan den bruge dig i stedet for mig. Det kan du bruge mig til, når det er i hornen. Hey, hvad duer det? Nej, det må du ikke på mig. Gør det på hende. Hun har dejlige bukser. Nå, vil du gerne op til mig? Det må du gerne. Du spiser dit hår. Okay, fedt. Hey, Badudi. Badudi. Du er meget slem, Badudi. Og så strømper det. Synes du, at hendes sov smager godt? Jeg er faktisk Hey, ikke mine bukser. Hendes bukser smager godt. Ja. Ikke mine. Hvad så, Badudi? Okay, det er så ikke et menneske, du skal gøre det på. No. Badudi! Ej, ved du hvad? Jeg ser, hvor meget hår jeg er tilbage bagefter, og så må du bare hygge dig. Det er sjovt.